Hvilken form har du valgt? Har du noget på kameraet? Ja, vi har nogle kameraer. Det er på et forårskamera. Jeg prøver at se, hvad I har valgt. Nej, det er et mærkeskamera. Den der. Hvilke billede har I valgt? Sådan tre. Jeg kan lige vise det. Det her. Det der. Hvad er det, I skal lave der? Vi har tænkt os at nærmest lave sådan en klo, som sådan stikker op. Ja. Men hvad for noget sagde du? Fængselagtig ræde. Er det den, der I har valgt? Ja, okay. Hvad skal I lave ud for den? Bjerg. Hvad? Bjerg. Bjerg. Kan I godt finde ud af at lave bjerge ud af stoltråd? Ja. Hvordan gør man? Det ved vi ikke. Jeg tror, vi bare vil lave spids. Ja. Hvad er det? Det er udluftning eller lys. Det var ikke helt sikkert. Om det var hvad? Det var en udluftning eller noget lys. Er det en del af motivet, du laver der? Hvad er det for noget? Det er en bløde. Se her. Den bløde? Ja, men det skal være sådan en bløde. Så prøver jeg at lave det. Så skal jeg klippe den større. Ja. Så skal jeg klippe den inderste. Ja. Det er spidsen. Så måske et stativ af en god plads. Ja. Der har du en lille linje, der bliver gentaget. Her har jeg en til. Så er det langt. Prøv at så, og I må bare ligne på det her, ikke? Men det vil ikke sige at få noget ned, ikke? Så vi kan arbejde videre med bagefter. Hvordan skulle vi gøre det? Altså, det er den her, I gerne vil arbejde med. Og det er sådan den her kolde følelse. Altså, jeg tænker... Altså, man kunne lave noget, hvor man... altså... hvor man arbejder med skygger, så I får en lampe. Ja. Så kunne I prøve at lave et eller andet, der lavede en sådan... noget, der virkede meget koldt. Ja. Som bøj, som de får sådan lidt mere. Ikke andet. Ja, det skal vi finde ud af. Hvordan var det, I havde også et andet med... Hvad var det, I først prøvede? Det var sådan nogle fisk. Og det kom I fra? Men... ja, fordi det er ret svært at lave noget. Altså, hvis man... det ved du, at du har en lydstående. Hvis man prøver at lave det her tredimensionelt, ikke? Altså bygget op, og her er det helt flat, ikke? Så kunne man godt se et eller andet... altså, du har nogle tre forskellige elementer, måske. Elementer? Ja, altså, du har her... et en form for struktur, og så ja. Har du et mellemrum, hvor der er en anden struktur. Elementer, så tænker man ild og vand. Ja, ja. Elementer, det kan også bare være forskellige materialer, der mødes.
Trine. Hvordan var det omkring Trine, hvis du tænkte? Så men det... De der kassen derhenne. Ah, okay. Jeg synes, det er på noget lidt nemmere for jer at arbejde videre med. Så du synes ligesom, vi skal lave sådan noget, der går op her, og noget, der går op her? Og sådan. Det kan være, at der ikke var andet. Det kan være, at der var skygge. Det kan også være, der kunne være noget andet. Det må jeg sådan se. Det kan også være, at det sådan... Jamen, det er jo ikke... Ja. Men vi kan så prøve at lave de her mellemrum, så bygge op til sig. Det er det. Måske skal vi have nogle flere her. Gør nok det, inden vi begynder at lægge lim imellem. Se, det var bare det der ikke dit. Mit? Det der? Eller hvad? Lille, må jeg få et stik? Det er ikke godt. Er det ikke? Nå, så prøver vi det. Tager vi det. På et stykke. Står jeg lige meget der. Den måde, man kan få ståltråden til at hænge sammen, så det bliver flere former med flere spidser, men alligevel sådan en sammenhængende form. Herovre, prøv at se, hvordan der er sådan nogle gange igennem. Men der er også noget, man kan gå over. Så der er den der variation af noget, man kan gå over, som også ligesom danner en overgang fra et til noget andet, samtidig med, at der er noget, man kan gå over. Her, det er bare fem søjler, der står, men fordi de står så tæt og krummer en lille smule, så danner det virkelig sådan et meget markant rum derinde, selvom der ikke er vægge eller tag eller noget. Man kan godt forestille sig. Jeg forestiller mig, at man er så stor. Eller hvad? Hvor stor er man? Hvorfor er så stor? Hvor stor er kolde, man er? Det ved jeg ikke. Her, prøv lige at se et rum, der danner sig herinde. Man kunne forestille sig, at der var glas eller teltduk på dem her. Så får man jo simpelthen sådan en hel... Det er en festivalsplads herinde. Ikke så også, det hvis man er lille. Det kan også være, at man er stor, og man faktisk kan sidde på dem her. Så det er sådan en møbler. Men der er i hvert fald helt sikkert rum. Ikke? Nogle flotte former. Den her, den er meget skulptural. Prøv lige se en form, der kommer op her. Hvor stor er den menneske? Prøv at se den. Den er nok sådan en kæmpe stor. Ja. Det er den. Mm. Det er nok. Det er sådan en dobbelt så stor som en. Som hvad? Så stor som en. Det er dobbelt så stor som en. Som også, så et menneske er sådan her? Nej, altså dobbelt så stor som også, det vil sige. Ja. Meget høj. Meget kæft på omkring. Ja. Ja. Som et menneske, jeg siger, det er så stort. Nej. Altså, sådan her, plus Jeppe ovenpå. Stop og tal. Så det er meget småt, det der? Ja, meget småt. Okay. Så det er ikke rigtig, ja. Ja. Men hvad kunne det så bruges til, når det er så småt? Vand. Men hvad hvis det var en bygning eller et rum? Så vi ville lide sådan et elektrisk... De der tårer, der går sådan op. De der tørreskrøde, hvor der burde giraffer. Ja, det er i hvert fald meget elektron, eller hvad? Meget højt og slank. Ja. Det kunne være sjovt at tænke over, hvad man kunne bruge. Hvad det kunne bruges til. Og hvor stort det kunne lide være. Fordi hvis man er... Hvis det er bare sådan en lille bitte ting, hvad kan det så være? Er det, så, er det sådan en ting, de har designet? Ting, der kunne bruges? Altså, det kunne godt være sådan en dismule vand, for sådan en vand, der sprøjter op her. Ja. Hvis man er dobbelt så stor, fordi den er jo halvt så stor for vand på os. Ja. Og hvis man er så sådan på højde med så brede de der er, så kunne det jo godt være en kæmpe stor bygning. Ja. Det kunne det faktisk. Nå, så har vi noget herovre. Sten. Der ligesom var inspirationen, ikke? Der lå, hvordan det blev til sådan nogle former i stedet for. Og der er virkelig både rum inde i stenene, fordi nu er de ikke massive længere. Nu er de bare ligesom sådan en tråd eller en skal. Så der er rum herinde, men der er også utrolig mange spændende rumligheder mellem dem. Så ja, der handler det ligesom meget om mellemrummet. Ikke?
Og så har I yderligere lagt sådan en limeling på, ligesom for at definere i et sted at gå, ikke? Så man er lille som person i det her. Og så er der den her over. Hvor er I? Her. I der. Hvad var det, der var jeres inspiration? En skobørst. En hvad? En skobørst. En skobørste? Ja. Så havde jeg så stiv børst. Altså. Kan I andre se det? Ja. Det var noget med, den var både rundt den ene vej, og der nogen, ja, sådan nogle spids til noget. Nogen, der sådan var lidt samlet. Der var altså ikke lige langt mellem børstehårene. Mm-hmm. Så der var nogen, der stod tættere sammen, og noget, der skrev. Og I har simpelthen også fået drænet meget rundt. I har både et rum, men I har også noget at samles rundt om. Altså en pæl, der ligesom er med til at definere midten, eller et samlingspunkt i rummet. Så jeg synes, I har arbejdet rigtig godt. Men det er bare en hurtig øvelse. Nu skal vi til en anden hurtig øvelse, og det er i bølgepark. Har I brug for lige 5 minutter til at få frisk luft? I dag der er det lidt anderledes. Der gør vi det, når det passer. Og når I har brug for det. Det I gør her i pauserne, så kan I gøre op og sætte lys på, og prøve at se de skygger. De forskellige pedale. Hvad er det for nogle skygger, der kommer? Nu er det svært, når der er lys op fra. Men hvad er det for nogle former, man får? Skygger. Det er jo bare stolpegrød. Men hvad sker der, når det vil nu begynde at arbejde med skygger? Prøv at se nogle fine skygger, den her, den laver. Ups. Det bliver næsten sådan en skulptur i sig selv. De skygger, der bliver kastet her. Nu er det samme øvelse, men nu skal I tage udgangspunkt i de modeller, I har her, i stedet for billedet. I må godt bruge billedet lidt til hjælp. Altså, hvad er det nu, det var, der var essensen? Men nu arbejder vi med et andet materiale, som kan noget andet, og derfor kommer det til at samle. Så men hvis det var det der runde med nogle huller, eller hvis det var de der, der stak op, eller hvis det var det der rustede noget, så prøv at få det med videre. Og så får I et kvarter til at bygge det her. Igen en plade, og så får I et stykke ved at bruge det her. Der er hoppeknive heroppe i den her, så I må skære. Men skær på pappet, pas på bunden. Så tænkerne, dem kan I putte tilbage i.